blindtester energidrikke, og Egil han er blindtesteren. Det er jeg. Ja, lad os først vise jer, hvad det er for nogle, vi har. For eksempel Red Bull, den kendte. Jeg tror, den skal stå, ja. Rockstar. Kult. Hustler Energizer. Og Sugar Free. ja, det var bare for noget, vi ikke havde smagt. Altså, vi har smagt nogle af dem her, men Og Monster. Monster. Faxe Kondi Booster. Den har jeg ikke smagt før, men det er han. Og så er der X-Ray Energy Drink. Så Lad os starte. okay, ja, vi skal... I gang. Egil, den kan ikke nå hele vejen op. Jo, den kan. Ej, den kan ikke. Jeg har lige testet. Filmer. Så starter vi. Ja, vi starter. Ja, jeg skal bindes. En lang en her, så jeg ikke kan se noget. Vi skal nok lige gøre sådan. Altså, jeg skal også kunne få noget, altså noget energidrik. Sådan der. Kan du se noget? Overhovedet ikke. Det var godt. Super, lad os starte. Jamen, Alexander, hvad med den her? Den tager vi bare lige herned. Sådan der. Så går vi i gang. Tager vi den første. Og jeg smager. Okay, den smager sådan lidt bitter på en måde. Jeg tror, vi giver den 3,5, tror jeg. Det er omkring 3,5. Ja, 3,5. Super. Nu tager vi den næste. Lad os se her. Den her, den smager virkelig godt. Mm. Den kan jeg godt lide, den her. Den tror jeg, den ender på en 5'er. Og den kan jeg godt lide. Super. Er du klar til det næste? Selvfølgelig. Den smager meget tyggegummiagtig. Lidt for sød efter min smag. Den tror jeg vil give... Det var bedre end den første, så 4. Næste, tror jeg, ja. Den smager egentlig også godt. Den er meget sød, men alligevel på en anden måde sød end den anden. Lidt mindre tutti frutti, men stadig nok, hvis man kan sige det sådan. Yes. Så tager næste. Hvor mange er der tilbage? Der er 2 tilbage. Okay, altså den der og så en til. Og 2. Ja, den her er også 2 til. Nå, okay, ja.
Og den er god. Og dog. Meget citron på en... Ja. 4,5 tror jeg. Ja, 4,5. Den er stadigvæk dejlig sød, og den smager godt. Så. Den smager også godt. Og den har sådan perfekt bitterhed og perfekt sødhed. Og den kan jeg faktisk ret godt lide. 5 stjerner. Jeg begynder næsten at blive træt af det. Så til den sidste. Det smager ikke rigtig af noget, synes jeg. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det synes jeg, det er bare brus nærmest. Altså, 2 stjerner. Den har ikke fortjent særligt, fordi den, altså, nu falder det her nærmest ned. Sådan der. Fordi at den... Super. Så bare tage dit forklæde af. Så prøv at se, hvad du synes godt om. Du har synes godt. Det der du har synes bedst om, det er Kult og Rockstar. Kult og Rockstar. Så nu skal vi til en afgørelse. Så skal af de her to. Så skal jeg vist det der på igen. Yes. Sådan der. Så går vi i gang med Finalen. Afgørelsen. Finalen. Nu skal vi have en førsteplads og en anden plads. Og så kan vi også finde en tredje plads. Vi kan jo faktisk bare sige tredjepladsen nu. Nej, fordi vi kommer i gang. Ja, okay. Fint. Ja. Nej, det er lige. Kan vi sige, hvad for nogen der er i puljen? De der er i puljen? Ja. Om tredjepladsen? Ja, selvfølgelig. Der er Faxe Kondi Booster, Cold og Rockstar Energy Drink. Og det er Faxe Kondi Booster, der er tredjepladsen. Okay. Og så starter vi bare med en random 1. Og den her kan jeg virkelig. Fedt. Nice. Okay, næste. Yes. Så siger jeg bagefter hvilken. Jeg kan også godt lide, men den bliver lidt bitter, men i forhold til den anden, så er den måske lidt mindre tutti frutti-agtig. Jeg tror, jeg har bestemt mig. Okay. Kan vi høre, hvad du har? Vinderen, det er den første. Så kan vi afgøre, at det er Rockstar Energy Drink. Yes. Den kan godt bruges til LAN party, vist. Ja, den kan jeg godt lide. Den er god. Den kan anbefales. Den I hvert fald, den kan jeg godt anbefale til et LAN party. Mm. Så lad os, ja. Og ja, vi har sådan en lille tavle her. Så selvfølgelig. Tak fordi I så det var med. X-ray. Fuck, den er dårlig. Mm. X-ray. Den smager ikke af noget, synes jeg. Den er ikke godkendt til LAN. Nej.
Men faktisk er alle andre godkendt. We're gonna skate to one song only. Yeah, so hard, motherfuckers wanna find me.